Innovation, det ved jeg ikke, om vi skal kalde det, fordi det er jo, jeg synes, det er ved at være et slidt ord, det der innovation. Alle skal lave innovation. Jeg synes mere, vi løser nogle problemer, der er. Og problemer, det er jo også mange gange løst via innovation. Men at kalde sig opfinder, fordi man har løst et problem, det synes jeg, det er helt forkert. Men typisk, så gør vi det jo på den måde, at der er nogen, der kommer med et problem, og så skal de have det løst. Det kan være en bondemand, det kan være en fysiker på en behandlingssted, som har et helt specifikt behov for at sætte sine patienter op lige netop på den måde. Og det er det, vi går ind og løser. Og det er meget via, at, som jeg siger, jeg aner jo ikke en skid om at behandle kræftpatienter, men jeg har 2 ører, og jeg har 1 mund, så jeg lytter meget med de 2 ører, og så får jeg viden ind den vej, og siger, at det er sådan, de vil have det sat op. Og mekaniske løsninger, det er jeg god til, men behandling, det er jeg ikke god til. Så jeg synes, innovation, det er meget et pingpong. Som vi plejer at sige, når vi starter sådan noget op, så er det ikke noget, vi kan løse på en formiddag. Fordi at de gode idéer, de kommer sjældent lige på den formiddag, vi snakker sammen. De kommer over tid. Når vi går, så har man den liggende om bag, så kører den om, og så finder man ud af, at okay, vi skal nok i den retning der, for at lave den optimale løsning for kunden. Og så laver vi en prototyp, og det kan godt være, altså jeg vil sige, der går i hvert fald minimum en måned, før når fra vi har haft det første møde, til vi begynder sådan at gå i konstruktionsfasen. Fordi det skal altså have lov til lige at modne for at lave de rigtige løsninger. Og det tror jeg, det er måske nok lidt det, vi har vundet på nogle gange. Det kan godt være, at folk de synes, vi er sgu lidt sene til at starte, men når vi så starter og har leveret den første prototyp, så er vi faktisk meget tæt på målet. Og det er sådan set lidt forløbet i det.